KB-film står nu ved Rådhustorvet ved skulpturen Als af Adam Fischer, 1951. Lavet i bronze og granit. En gave til Sønderborg fra Ny Carlsberg Fond. Ved opstillingen fik skulpturen en hård medfart, da borgerne ikke fandt, at den levede op til kvindelighed. Nu har man taget den til sig som symbol på den frodige ø, den står på, og studenterne fejrer hver sommer vel overstået eksamen med dans omkring fontænen.